uvæsentligt, Jesper, selvfølgelig. Nej, det er det ikke. Altså, det, men selvfølgelig er han da slemt. Det kommer alt for sent her, Ronny Schwartz. Kampens første advarsel. Jeg er ret sikker på, at vi kommer til at få... Ja, det må være advarsel. Alt for sent. Nej, han kommer til at vise det røde frem, og alle får et chok her. Nej, det kan være omvendt, Jesper. Det røde forlommen og det gule i bagler, eller omvendt. Man ser næsten Schwartz, han tager sig til brystkassen. Ja, han er lige, det er dagens første chok, han får der. Men det vi bare må sige, altså der snakker man jo om det her med at være gearet og ramme det rigtige spændingsniveau. Jeg synes heller ikke umiddelbart i første omgang, at... Udmærket position, han tager der. Det lander i Kasper Kusk. Peter Ankersen ligger derinde. Cornelius ligger der også. Det samme gør Santander. Men han er ude at have sit hjørne, kan man sige, Rønnerov. Det bliver en spidsvinkel, han skal hætte fra Santander, som også slår sig. Men det er en god bold her fra Kusk over det område, hvor både Santander, men egentlig også Cornelius er. Og derover se, Rønnerov kan ikke komme ud. Oj, han falder skidt. Han lander skidt. Ikke fordi der er frispark, men han dejser altså hen over ryggen på Larsen. Ja, det er det i faldet bagefter. Det ser altså ikke rart ud. Så vi i første omgang både Sanka og Matei ind foran Rønnerov. Og Rustinsson, den er lige ved at ligge godt derinde til Delaney, men også Cornelius her. Baglæns til Kusk, der forsøger at følge den i kort. Og så er alvor så imellem Eriksson og Santander. Den er man ærgerlig for FC København og Kusk til desværre for Kusk på det gale ben. Delaney med god plads. Fin plads også her til Benjamin Verbis, der kommer ind i mellemrummet nøjagtigt, hvor han gerne vil være. Og denne gang er det altså Martin Albrechtsen, som også virkelig er kommet i vejen for meget, der kommer ned og kommer i vejen for afslutningen. Ja, det tager form lidt bedre for FC København. Også noget af det her, de havde svært ved i første. Der er selvfølgelig lidt tilfældigt, den ender ved Verbit. Den er lige før Akker ikke får ordentligt ramme på den der. Så er der omstillingsmulighed. Domici er ligget forrest, og det er for at have noget fart frem i banen. Det er glimrende lavet af Risa Domici. Kasper Kusk slipper for en tiltale her. Ronny Schwartz! Og det ligner i hvert fald en gentil omstilling om en Stefan Andersen til sidst. Kommer lidt mere ind centralt her efter indskiftningen af Verbic. Nikolaj Jørgensen. Verbic får ingenting i situationen. Det er Magnus Eriksson, der har lidt fat i sloveneren. Men igen, han står tæt på gælet. Altså, det må man bare sige. Han er de her 3-4 meter væk herovre fra Linde. Altså. Linde, der var en berøring. Ser den her fra Verbic. Kontakt er der også. Ja, kontakt. Men nej, ved du hvad, det er ikke nok. Det synes jeg ikke umiddelbart. Det ligner, han er selvfølgelig fat i ham der. Men nej. Akker igen på vej med frem. Sidst han gjorde det, blev det farligt. Her det er fint godt til Timo Pukki. Han kom ind og får afsluttet. Pukki, den springer på fødderne af Amatai og er tæt på at snyde Stefan Andersen. Stefan Andersen fuldstændig prisgivet i kassen. Og alt vægten på. Godt drevet af Akker det her frem i banen. Hvad er det her 4-5, og når han da har overblikket, så er det den der at se fra. Han har prøvet det her før. Bare en light version. Domici, den ligger godt, og det er tæt på, at netop Gregor kommer ind. Opsamling af Daniel Akker. Det er Delaney, der får bolden væk i første omgang. Oha! Johan Larsson med et ordentligt drøn. Ikke offside! Martin Albrechtsen, den tidligere FCK-spiller, som var langt, langt, langt væk fra startopstillingen bare i sidste uge, kommer ind her, følger returen efter sparket fra Johan Larsson. Og hælder det i kort hjørne. Hvilken forløsning for 35-årige Martin Albrechtsen. Ja, for den kommer lige ind i akkurat. Altså, den bolden blev jo rettet af, og gør den kommer ind i det her område, hvor Stefan Andersen simpelthen ikke kan komme ud. Og for Albrechtsen, det må være ekstremt specielt, det her. Mod sin gamle klub. Går nok er det lang tid siden, og Ståle Solbakken må også sidde og tænke, altså, det er en kamp, der har været total 50-50. Altså, det vil være det, de her små marginaler. Men det, intelligent, der den der aflevering for Akker. Ja, men det, der bliver afgørende også, er de her folk uden for feltet. Så stor plads, og se Albrechtsen ikke offside.
og Stefan Andersen selvfølgelig chanceløs. Men den der bold trådt tilbage i banen fra Akker. Ro på fra Kallenberg. Sparket, der rammer en 4-5 FCK, og godt fuldt op, kommer ind i boldens retning og sætter bare lige hovedet på. Og for Albrechtsen også om. Peter Ankersen på togt. Fin bold ind til Kasper Kusk. Nikolaj Jørgensen vil gerne have den dybt ned. Så kommer Josef Tutu, men det bliver en aflevering her over mod Benjamin Verbic. Og den er stor. Så bare skal ramme målet. Jeg tror, det bliver en mellemting mellem en afslutning og på tværs til Nikolaj Jørgensen. Den er kæmpe stor, den her. Super bold af Kasper Kusk. Også fint samarbejde mellem Kusk og Ankersen. Og det er det her, man ved hver gang Kusk kommer ind, søger over Verbic. Han har hånden i vejret. Ej, det er en afslutning, tror jeg. Jeg tror, det er en afslutning, der går helt galt. Han peger ellers ind imod Nikolaj Jørgensen. Efterfølgende. Den der. Det er rigtigt, det ligner. Fortsætter vores nedtakter efterbehandling af matchen. Albrechtsen igen. Målscoren hætter væk. 2-2. Ikke offside. Sanka! Super refleks derinde af Frederik Rønnow. Sanka på tværs til Amatai. Og sidste fod på bolden for Delaney, men der er også vinket for offside på den sidste situation her. Super refleks derinde af Rønnow. På afslutningen for Sanka. Jeg prøver at se den her. Får den ikke helt afvist, selvfølgelig. Ja, Sanka, han ser også mistænkelig meget. Han får lige taget et par hurtige skridt frem, Frederik Rønnow, ja. Og gør. Men den der er selvfølgelig en kikset afslutning, svær detalje. Synes, det ser også ud, som om Sanka er i offside. Jeg tror faktisk ikke, Amatai er her, men det er Delaney der. Og så kort tid er der altså hjem fra Brøndby og tre vigtige point. Både i Akers Superliga-stilling, men også i de indbyrdes opgør her. Augustinsson, Rikke over for ham, Johan Larsson. 2-2 Verbic. Indlæg ind mod Delaney. Og tæt på Thomas Delaney. Kommer rigtig godt op til det indlæg. Hårdt presset selvfølgelig af Agger Company. Ja, det er klart for FC Københavns vedkommende, der vil de nok proklamere bagefter, at de investerede det. Det skulle, synes jeg faktisk også her mod slutningen, har fået de chancer, der måske skulle retfærdiggøre det udlignende mål. Kampen sparkes i gang af Unibet.